Nej, men det er fint nok. Det er godt at have lidt af hvert. Så ja. Ja, du bliver også filmet. Så drenge, er I klar? Sikke en gang mudder her, hva'? Så kommer Tristan også. Skal du hele vejen over broen? Nej. Sådan der. Hold nu op. Sejt. Se videoen. Ja. Må jeg se dig? Hej. Hvad er det med dine fødder? Det er noget beskidt. Ja. Filmede da. Gjorde du ikke? Jo. Jeg skal lige se din cykel. Så. Du er også blevet beskidt, Tristan. Okay. Så lige ryggen her. Ja, jeg er beskidt. Så cyklen der. Ja. Den er mod den. Sådan ser det ud. Også foran. Ja. Så, vi ses, YouTube.